Fyn er et af de mest pragtfulde steder i Danmark. Så langt øjet rækker, så er der dejlig natur og charmerende steder. Men bag facaden er der alvorlige problemer. Mange på Fyn har mistet deres arbejdspladser. Opsvinget er ved at have bidt sig fast i Danmark, men det er som, at udviklingen går udenom Fyn. Alt for mange har også mistet retten til deres dagpenge. Vi skal have et nyt dagpengesystem, som skaber trygheden tilbage i Danmark. Det er også et problem, at alt for få tager en erhvervsfaglig uddannelse. De unge fortæller mig, at det skyldes, at de ikke tror på, at de kan få en praktikplads. Derfor så skal vi løse det problem. Om ganske få år så kommer Danmark til at mangle rigtig mange med en erhvervsfaglig uddannelse. Derfor så skal vi have flere til at tage en uddannelse. For hvis vi ikke gør det, så ryger arbejdspladserne til udlandet, eller også så antager arbejdsgiverne udenlandsk arbejdskraft. Men det er ikke bare mangel på praktikpladser, der bekymrer mig. Også den øgede forurening. Vi skal værne om vores natur, ikke bare for vores fremtids skyld, men også for vores helbreds skyld. Men heldigvis er der også lyspunkter, og det er resultaterne, der tæller. Ventetiden på vores sygehus er den laveste i rigtig mange år. Vi har skabt mere end 40.000 nye arbejdspladser. Kriminaliteten er faldet markant, og også ungdomskriminaliteten er faldet og er den laveste i mange år. Det går fremad, og der er kommet styr på Danmarks økonomi. Men udviklingen skal ikke gå udenom Fyn. Derfor skal Fyn have en klar stemme på Christiansborg, der kan tale hele Fyns sag.